Så har vi sgu laks på igen. Den er god, den her. Kan jeg få dig til at hjælpe? Den er fin nok. Ja. Så må jeg hellere lige være lidt mere forsigtig med den her. Jeg holdt den for hårdt i går, tror jeg. Jo, men det jeg skal, det er, jeg skal, du kan også høre, jeg skal kigge på det her med, med det her klunken her. Det jeg tænker, det er, at jeg vil prøve at, ja, nu kommer han så ind. Men det her med på pole-literen. Har du et kamera, hvis det er, bare lige til at tage et billede? Altså, jeg tænker på, du ved... Jamen, det var egentlig bare det... Ja. Kan du komme til en der? Så det, jeg tænker, det er sådan lige, du ved, de sidste, jeg har fået, der har jeg ikke haft andre, så det har ikke været sådan noget med at holde den og sådan noget. Ja, det var egentlig lidt. Det ser lidt anderledes ud, når det er, at der er andre. Der. Kan du ikke komme til en der? Nej, det skal jeg ikke sige. Jeg har fået to og sat ny PR i den her uge, så... Nej, men alligevel. Det er sgu da ærgerligt.
Ja, jeg troede sgu, du havde den der. Jamen, det havde jeg ikke. Jeg kunne ikke... Og det er også, fordi jeg holder den hårdt her. Ja, men det er også det, det er sådan...